Jeg vidste fra første fornemmelse. Du kender følelsen. Kroppen bliver tungere. Musklerne begynder at gøre ondt. Ledene værker. Halsen tør ind. Hosten begynder. Og hovedet smerter. Jeg tog en hjemmetest. Den var negativ. Her i yderkanten er der kun PCR-test tirsdag. Og der var ingen tider før den kommende tirsdag om 7 dage. Dagen efter tog jeg endnu en hjemmetest. Stadig negativ. Nu med hoste og feber og kulderystelser aflyste jeg nytårsfesten og lagde mig ned. Der er i store træk ligget siden. En sjælden gang er der lidt liv i kroppen, og så går jeg en lang tur med hunden. Når jeg er hjemme igen, falder jeg i søvn. Træt er det, der plejer at være dagens højdepunkter og reelle afslapning. Træt, træt, træt. Sove og vågne. Flere gange i døgnet. Med den forvirring, som det altid giver. Du kender det garanteret. Man går i seng. Det var den dag. Man står op. Det er en ny dag. Men nej. Jeg falder i søvn. Det er pludselig senere samme dag. Meget forvirrende. Okay. Hvad forsvandt? Hvad skal ud af planen? Og hvad skal jeg så nu? Så gør jeg det. Og så falder jeg i søvn. Vågner. Nu er det nat. Men jeg er ikke træt. Jeg har sovet 16 timer i dette døgn. Og nu er klokken et sted mellem 3 og 4. Det værste tidspunkt, der findes på døgnet. Det mest ubrugelige og afslørende. Det mest stigmatiserende tidsrum, vi har. Du kan være natugle og være sent oppe. Til 1 eller 2. Du kan være et ultramorgenmenneske, en slags AAA-type og være klar fra 5 eller måske endda vågen 4:30. Men fra 3 til 4 om natten. Der er det kun de slette typer, der er ude af deres seng. Indbrudstyve, alfonser, barfluer, søvngængere og taxichauffører er den type, der vil køre med hvem som helst. Ja, bevares. Der findes bagere og sygehuspersonale, lufthavnsfolk og morgen-tv-fotografer. Men de enten mødte ind inden 3 og har fri efter 4 eller møder senere. Der er ingen almindelige mennesker med almindelige motiver, som driver rundt i deres bolig eller nærområde, uden uldne hensigter i dette tidsrum. Da jeg var dreng, var jeg altid angst for midnat. Særligt når jeg kunne høre det store hvide ur i stuen med sine 12 tons tunge slag forkynde et nyt døgn, som for mig faktisk var begyndelsen på rædslerne fra midnat til 2, som jeg havde læst var de timer, hvor der var mest paranormal aktivitet. Med tiden blev midnat til endnu et tidspunkt i et døgn, og mistede sin farve af folklorens spøgelseshistorier, fra en tid, hvor manglen på elektrisk lys og briller gav næring til mange særlige syn, når lyset faldt. Siden har jeg været oppe utallige nætter. Enten kørt på i 36 timer, eller arbejdet igennem og gået hjem og sovet om dagen. I mange ensomme nætter har jeg siddet og ventet på den nye dag. Ofte i umiddelbar nærhed af sovende mennesker. Timerne er gået, og natten er blevet ved. Men et tidsrum har aldrig forvandlet sig fra mytisk og mærkeligt til godartet. Du gættede det. Fra 3 til 4. Selv forkølelsens særlige abrupte og arytmiske døgn nedbryder ikke min modstand mellem at være vågen i denne periode. Der er denne myte om, at kroppen er mindst modstandsdygtig, mest slap, mest tilgængelig for sygdomme og mareridt, og endda døden mellem 3 og 4. Det er ikke en medicinsk sandhed. Det mest sandsynlige er, at du dør kl. 11 og på en lørdag, særligt hvis det er den 6. januar, som er den dag, hvor flest mennesker dør på året. Glem alt om fredag den 13. Hvis du bor i USA, er det mest sandsynligt, at du får et dødeligt hjerneanfald om mandagen, bliver slået ihjel af en overdosis eller kører galt med dødelig udgang om lørdagen, eller bliver skudt ihjel om søndagen. Der er ikke noget fredagspeak for nogle af de typiske måder at dø i det kapitalistiske velfærdssamfund. Alligevel er denne særlige time, først på sidst på natten, uudgrundelig sin evne til at katalysere ensomhed og svaghed i os.
Måske fordi vi ved, at de fleste mennesker sover nu. Hvis en fremmed magt vil angribe os militært, er dette det mest sandsynlige tidspunkt. Flest er længst væk fra sig selv, i REM-søvnen. Og de vågne er svagelige, der dør tidligere, fordi de var vågne på det tidspunkt, kroppen skulle tage sig af sig selv. For de fleste af os danske Gen X'ere er ulvetimen den der time, der går, fra vi kommer hjem med børnene, til vi er færdige med at forsøge at spise aftensmad. Men faktisk er ulvetimen et svingord. Beskrivelsen ulvetimen refererede indtil 1983 til netop denne tunge time mellem 3 og 4 om natten. Ulvetimen er timen mellem nat og daggry. Det er den time, hvor de fleste mennesker dør, hvor søvnen er dybest, hvor mareridt er virkeligst. Det er den time, hvor den søvnløse jages af sin dybeste angst, og hvor spøgelser og dæmoner er stærkest. Er Ingmar Bergman citeret for at forklare om filmen Ulvetimen, som han udgav i 1963, og hvis omdrejningspunkt er en kunstners vanvid. Først senere blev ulvetimen brugt til at beskrive det vågne vanvid, der udspiller sig i de fleste gode vestlige familier, der skal indordne sig efter industrialiseringens tunge tidsåg. Jeg kan identificere mig med Bergman. Selvom jeg ved, det faktuelt er forkert, så føler jeg mig aldrig svagere og mere ensom end mellem 3 og 4. Der findes ikke andre tidsrum, jeg skammer mig over at være vågen i, hvor jeg føler mig angribelig og mest af alt ønsker ikke at blive opdaget. Ulvetimen. Hvor man jages af sin dybeste angst, og spøgelser og dæmoner er stærkest. Det er nu, at man vælger og vælger fra. Skammen kommer delvist fra at være vågen, hvor andre sover, og dermed være sovende, når andre er vågne. Hvis du bliver opdaget nu, vil spørgsmålet uværligt komme. Hvorfor er du vågen nu? Vil du ikke være sammen med os andre? Skammen kommer fra at vælge indbrudstyvene, alfonserne, barfluerne, søvngængerne og de ukritiske taxachauffører frem for de normale mennesker. Dem, der sover om natten og er vågne om dagen. Eller i hvert fald er til stede om dagen. Se, der kommer solen. Jeg har spillet for bjørnen hele natten, og den har danset. Åh, hvor har den danset. Nu danser jeg på dens grav. Med solen i øjnene og lyset på kroppen. Lige indtil klokken bliver 3 nat.